Der er så meget god udsigt til kampen heropfra. Er der? Det anede jeg slet ikke. Hvor er det dejligt at komme væk fra Wholefish Caféen og prøve noget nyt. Jeg vil gerne bede om pizzaen med skaldyr, tak. Der er alt for meget at vælge imellem. Hvad vil du anbefale, Norman? Jeg anbefaler, at du skynder dig at få bestilt noget. Kom så, flammende slanger! Yeah! Yeah! Godt klaret, skat! Hun er næsten lige så god til fodbold som mig. Her sammen! Jeg er klar, Elvis! Stop! Det er altså ikke sådan, man dribler. Det er sådan her, man dribler. Herhen, chef! Jeg er fri, brandmajor Steel! Jeg har det hele under kontrol. Nej, Elvis. Se nu godt efter, Norman. Så bliver du en mesterkok på ingen tid. Jeg vil altså ikke være mesterkok. Jeg vil bare gerne se fodbold. Først så former vi en fin, jævn cirkel af bellissimo dej. Sådan her. Og så et pænt stort skvæt velsmagende tomatsovs. Og så en smuk, stor håndfuld mundvandsfremkaldende mozzarella. Færdig. Og nu kan jeg se lidt af kampen. Au. Jeg hader at lave pizzaer. Sam, herover. Det her er vist ikke helt tilladt, vel? Nej. Nej, det er Elvis. Straffespark til Ponty Panty United. Gør klar til århundredets bedste straffespark. Stop! Se en gang, hvordan de professionelle gør. Sådan her sparkes et straffespark. Nej dog! Det var et selvmål! Sådan! Mål! Mål! Glem nu bare den fodbold, Norman. Pas bare på med... Maden. Flyv os hen over toget, Tom. Bare rolig sammen. Dit opkald virkede! Det er en UFO! O-F! Borgmester! Norman? Shh, jeg gemmer mig for rumvæsnerne! Beklager sammen. Vi bliver nødt til at flyve tilbage til redningscentret, indtil snestormen er løjet af. Der er alt for meget sne! Der var den! Sne! Smid mig af her, Tom! Godt tænkt, Sam! Det er virkelig sejt! Der er et rumvæsen op på taget! Norman. Det er onkel Sam. Det er det da. Det vidste jeg godt. Hey. Det må du undskylde, Sam. Det var dumt af mig at have en papkasse på hovedet.
Men er du ikke en astronaut, hjelm, Gareth? Nå ja. Kom med, alle sammen. Skyerne er næsten væk. Du må undskylde, jeg prøvede at lave sjov med dig, James. Det gør skam ikke noget. Jeg ved godt, at rumvæsener ikke findes. Jo, de gør så. Der kom ind på besøg hos mig i går. Gjorde der? Ja, det var en lille grøn mand med 7 øjne, 12 tentakler og et lille overskæg og... Wow. Hvad er det der? Hej så, Sara. Jeg så dig ikke bag min kæmpe store flagermus. Nå, hvad synes du så? Jeg synes, at den fylder alt for meget. Mit spørgsmål skal være hovedudsmykningen. Se nu, hvad din flagermus har gjort. Pil den ned, James. Er I klar til at få uhyggeligt besøg nu? Ja! Hygge jer nu, alle sammen. Den flagermus. Hvor er den bare sej. Den er virkelig stor. Tak. Jeg har selv lavet den. Nå, hvem har lyst til at lege monsterdans? Ja! Sejt! Ja! Hvad er det for noget juks? Jeg kan jo ikke komme til at danse for den. Det er ikke noget juks! Jeg ved, den er hernede et sted. Der! Nu kan jeg lave verdens fedeste hovedsmykning! Saras skræktastiske spøgelseshus! Tak fordi du gider køre æblerne derhen, Penny. Nu skal jeg. Elvis, husk nu, at karamellen ikke må koge for længe, ellers bliver den nemlig alt for hård. Den skal være flydende. Okay, Sam. Den skal være flydende. Lækre kandiserede æbler. Jeg glæder mig til at lave jer. Hold! Ikke endnu, chef. Karamellen skal først hældes over æblerne. Al den ventetid er ulidelig. Nå, hvordan går det, Elvis? Vi bliver vist nødt til at lave noget ny karamel. Ja. Og finde en ny gryde. Wow, Sara, hvor er det bare flot. Hvad flot? Tak, jeg har lavet det. Nå, hvem har lyst til at lege en af mine lege? Ja! Alt andet end vikle mumien ind. Men den her leg hedder Sæt halen på den uhyggelige kat. Kan I også lugte noget, der brænder? Mit hus! Min flagermus! Forflok er sluppet løs og løber rundt i hele partipan. Det lyder, som om de er på vej herhen. Nej, min modelby. Vi må skynde os at lave en blokade. Okay, Arnold, Ellie og Elvis skal køre alle køretøjerne frem. Så kan vi blokere denne gade, denne gade og denne gade. Så kan vi samle alle fårene her. Det er modtaget sammen. Vi får brug for dyreredningsuniformerne. Vi har samlet de løsslupne for nu, chef. Det er jeg glad for at høre. Oh.
Kom tilbage, din lille lømmel! Mine stakkels små grøntsager. Jeg har dig. Klar alle sammen. 3, 2, 1. Nu ligner det virkelig Pontibandy. Kom nærmere, kom nærmere. Og se det bedste show i byen. Normans loppecirkus. Tada! Hvor er lopperne henne, Norman? Ja, det ved jeg ikke. De var lige her. Og de klør. Giv en hånd til mine fænomenale cirkuslopper. Norman! Okay, unger, så det er sådan, man fletter pindene sammen. Så, hvis I prøver at lave nogle små dyr nu, så... Går vi i gang med det store dyr. Jeg vil lave en skildpadde. Hvad med dig, Sarah? Jeg vil lave et æon. Beklager, dem skal jeg bruge. Hvad? Og det samme gælder dem her. Men nu har vi jo slet ikke nogen grene. Også mine. Vi er allerede oppe på 1,5 meter nu. Vi har snart bygget en bjørn, der er meget større end noget vildmændene fra Newtown ville kunne have lavet. Men vi har brug for flere grene. Kom med, venner. I kan hjælpe os med at bygge den her. Så længe vi stadig får vores vildnesemblem. Okay, pionerer. Det her bliver den højeste flettede bjørn i hele verden. Ja! Det er nok bedst at hjælpe dem, så tror jeg da. Nej. Unge Sam, jeg ved, hvad vi kan gøre. Vi kan tjekke batterierne i brandalarmen. God idé, James. Det er nemlig vigtigt, at røgalarmen virker, som den skal. Okay. Så. Atju! Nå, hvad siger I så? Hvor er den bare flot? Jeg er faktisk ret imponeret. Fedt, ikke? Stor og vild. Vild nok til... Vildmændene fra Pontibandy! Lad os tage et billede af den. Ja, god idé, Mandy. Kom alle sammen, stil jer foran bjørnen. Bare vent til vildmændene fra... Ryk en lille smule tilbage. Fedt. Det var meget bedre. Okay, nu siger alle... Hvad i bjørnens navn? Vi må hellere få fat i brandmand Sam. Det kan vi ikke. Radioen ligger inde i teltet. Jeg løber over til redningscenteret og ringer efter hjælp. Så får Trevor og jeg alle i sikkerhed. Kom med, unger. Jeg håber virkelig ikke, branden spreder sig til resten af skoven. Norman Price er fanget på en brændende skøjtebane med en pingvin. Norman Price er fanget på en brændende skøjtebane med en pingvin. Sagde han pingvin? Kom så, vi tager Jupiter. Hold jer væk alle sammen. Jeg tror, det går. Isen smelter, og hvad så? Vandet slukker vel branden? Det er en elektrisk brand, Mike.
Vand gør det bare endnu farligere. Hvad skal vi gøre, Sam? Ellie, du slukker for strømmen. Arnold, du sprøjter skum på ilden. Det er modtaget, Sam. Jeg henter Norman. Strømmen er slukket, Sam. Tag det roligt, Norman. Jeg er på vej. Se nu, hvad du har gjort. Nu kan brandmand Sam ikke komme herhen. Norman, brug pingvinen til at komme hen til mig. Jeg mente ikke det, jeg sagde, Pinky. Du er virkelig en super pingvin. Få mig så væk herfra. Kom så, Norman. Du kan godt. Hør, Norman. Man skal bruge pingvinen til at lære at stå på skøjter med. Man skal jo ikke spille ishockey med den. Undskyld, Sam. Og slet ikke, når der er elektrisk udstyr i nærheden. Ej, pingvinen ramte min projektør. Kun fordi de ikke var sikret, Mike. Du skulle altså have tjekket dem på forhånd. Det er jeg ked af, Sam. Det er min egen skyld. Og nu er min skøjtebane smeltet. Det vil tage mig en evighed at fylde den igen med min haveslange. Det skal du ikke spekulere på. Arnold? Din skøjtebane er snart klar igen. Når det er så koldt som nu, burde den være frosset til i morgen. Yay! Yeah! Så kan vi alligevel godt spille ishockey igen. Hvor er din superpingvin, Norman? Jeg har ikke brug for den længere. Jeg kan sagtens stå på skøjter selv. Spil til mig! Spil til mig! Den æder. Den spiser ben, præcis ligesom hunden gør. Jeg finder et. Nu skal du have lidt mad. Nej, det skete bare ikke. Det gjorde det. Jeg fandt dit ben. Hvor er reven henne? Jeg åbnede buret, og den stak af. Det var da noget fjollet noget at gøre. Du sagde, den var ligesom en hund. Du skulle da ikke have lyttet til mig. Nej. Hvis vi ikke får reven tilbage i sit bur, inden min mor kommer hjem, er vi i store vanskeligheder. Du er en god hund, Radar. Jeg lytter lige til dit hjerte, Radar. Bare tag det helt roligt. Sam, hvad sker der med Radar? Lizzie undersøger ham bare lige, Elvis. Men det kræver, at han er rolig. Selvfølgelig. Kom så, Radar. Vær rolig. Jeg ved, du kan, min ven. Det er vist nærmere Elvis, der skal holde sig i ro. Jeg tjekker lige hans ører. Den modige vovse skal lige at tjekke sine ører. Hold dig i ro, min ven. Kan du gøre det? Kan du? Elvis, gider du at hjælpe os med Radars undersøgelse? Ja, selvfølgelig, Sam. Jeg vil gøre alt for at hjælpe Radar. Jamen, så kan du måske vente udenfor, mens Lizzie kigger på ham. Okay, Sam. Penny, er du sikker på, at du klarer det uden mig? Vi skal nok klare os, Elvis. Kom her, lille ræv. Kom frit frem. Lille ræv! Hvad nu, hvis vi finder den, Norman? Hvordan får vi ham med hjem? Nemt nok. Jeg skræmmer den hjem med den her dåse og ske sådan her. Norman, stop så! Du skræmmer den bare længere væk. Nej, jeg gør ej. Se, der er den. Ja, det er den. Nej, den stak af igen. Hvor tror du, den løber hen? Den vil sikkert løbe hjem. Hjem? Ved klipperne, hvor min mor fandt den. Men klipperne ligger jo langt væk. Det vil tage os en evighed at komme derhen. Nej, det vil ej. Hej, Hanna. Hej, Norman. Vi leder efter en såret ræv, Trevor. Og vi har virkelig brug for et lift ud til klipperne. Klipperne? Jeg ved ikke rigtigt, Hanna. Det ligger ikke på min rute. Kom nu, Trevor. Det ville være heldigmodigt af dig. Ligesom brandmænd sammen.
Heldigmodig, siger du? Ja. Hvordan gjorde du det? Det var helt utroligt. Bare hold udkig efter ræven.